Pæn. Han tænker meget og taler kun lidt. Han går og lusker omkring. Han gemmer sig godt, for han prøver på at slippe udenom. Forklar hvad det egentlig var, som han ikke helt forstod. Hvad det egentlig var, som han ikke helt forstod. Sorte mand, sorte mand, sorte mand, sorte mand, sorte mand, sorte mand.